Vai, Titinho. Não bate, não. Godt her, Albert! Spiller, kom ned! Kom med, Spiller, kom ned! Super, så jeg skal være klar til at falde! Hvor er tæt løbet, Christian? Kom nu, dreng, kom nu lidt, vi skal op igen i gear! Vi skal op i gear! Rigtig skatale. Han er så... Han skal betale skat i tre lande. Men ud af! Ud af! Din mor er så fed. Kom, killer! Han skal det samme for at se det. Åh, den er ny. Har vi kørt den? Jo. Big Bill allerede, Big Bill! Asger, kom nu! Må jeg høre, hvad er det den der? Hey, Bo Møller, Kibis! Hvad for en din mor der? Jeg sagde, at din mor er så fed, og hun køber tamponer i Kibland. Det her har jeg sgu ikke hørt før. Shit. Jeg har hørt. Shit. Jeg har hørt. Det er ikke shit. Det er sådan din mor. Ja, de må holde at sutte de forstående. Kom op, Mav! Jeg skal nok tage det af. Klamme fødsel. Skal vi være med Nico, ikke?
Jeg skulle ikke til fødselsdag, jeg skulle til Gamer Night. William. Freddy, eller hvad de kalder ham. William, ikke? Han, hvad kom du valgt? Jeg var han inviteret til den der. Til spise pizza, hvor mange var der? Jeg har spise pizza, og han har inviteret fucking mange, ikke? Og så jeg er en, der er kommet, ikke? Og så vi havde, hvem var det en, der var det for dig, William? Han der, han der var salgkir. Var det ikke andre? Og så siger han, mor, efter vi spise pizza, mor, jeg har ondt i maven. Nå, ja. Og så skal jeg skulle sige. Ej. Og klokken hovedet spiser. Halvbo! Halvbo! Henrik Spalle, Aske, kom på! Det er en gang om måneden, han har fået pizza af sin mor. Og de andre sad bare. Jeg tror også, han ville sådan noget, at man må ikke pizza af sin mor. Jump. Det er ham der, der ejer sin pizza. Det er tyrker. Så fik vi bare en sodavand lige pludselig, ikke? Så begynder han bare at kramme sig bare. Ej, tak far, og mange tak for sodavand. Ej, nu lover jeg at rydde op i aften. Mange tak, ja, og så blev jeg fucking glad. Jeg tror, det var som om, jeg havde vundet i lotto. Hvad er det for mig? Tilbage. Ja, fornuftigt! Oh, kom nu, Allerød! Kom nu lidt! Godt, Nikolaj! Ja, det er ikke for nu. Var og ude derhenne. Hva? Var og meget derhenne. Ja, han sidder i den grønne. Kampen begynder nu. Oliver? Ja, jeg skriver bare lige den her færdig. Jeg ved ikke, om jeg har lyst til pølse. Tryk op! Godt, Mikkel! Og fransk hotdog, det er lyst til. Man kan også godt få fransk hotdog. Nej. Jo. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Op i liv. Nej. Jo. Jeg så sidste gang. Ja, sidste gang, men der er ikke flere pølse, som vi i dag. Jeg var der optaget en sag, jeg skulle forstå, at jeg kan sige, at det er blandt andet. Jeg skal bare stop! Kom op, Møller!
Så jeg smadrer jer, hvis I ikke sidder stille. Jeg skal have dig. Fuck! Skyld! Søger ham allerede! Hvad har du fået ind i de der chokoboller? Hvorfor ikke? Få den væk! De siger, jeg kan se på dig, du gerne vil have en. Du kigger ikke engang på mig. Jeg kan selv sikkert ikke engang tog ud. Han tager aldrig chancen. Der er også jo en lille bag. Kom nu allerede, vi skal op igen! Hvor fanden? Hvor langt har du gået egentlig? Jeg har filmet i 11,5. Få den nu væk! Allerede, bare få den væk! Åh, jeg er fandme ved at falde. Det er sjovt, at du har faldet bagover. Nej, ikke på vej. En af på ryggen. Duk. Fandme livsfarligt at stå heroppe. Det er ikke for fanden, jeg ikke lige synes det. Hvad? Jeg spillede med Nico fanden i går. Crazy, ikke? Så jeg lader join os, så siger han til mig. Mute ham lige, siger til mig. Vil du gerne spille med ham? Siger jeg. Ja, lad os bare spille med ham. Jeg synes, han er rimelig irriterende. Han er også lidt dårlig. Hvem? Et eller andet vildtruf eller andet. Jeg synes, han er irriterende, og han er også rimelig dårlig. Hvem siger det? Det siger Nick. Det var ham der, Carl Emil der. Bertrams ven. Hvad? Bertram. Den er du kritisk om. Altså Oscar, ja, Oscar. Dijkers, ja. Lillebror. Det er han, det er Bertrams bedste ven. Det er ham, der kan lide det ven. Min lillebror spiller også bare nogle gange med Bertram. Ja. Hvad med Arthurs bror? Og i dag joiner han ikke for fanden bare med noget, vi siger hej, og så lige han igen. Arthur, Arthur. Kom i krille. Stop. Stop. Så stille dig sådan noget. Du råbte min telefon. Skub ham ned. Nej. Vi skal ved, gutter. Ind i hovedet. Kom så ind i hovedet! Shit, nogle eskimo-hoveder, mand. Kom nu! Godt lavet, Johan! Det er ikke start. Valde, hvor langt til stod egentlig, da du havde filmet? Hvad? Lad os tage tid på, da du havde filmet. Da jeg stoppede? Nej, da du havde det. Ja, da du stoppede.
stod den på... Ja! Ja! Det var det gjort igen? 17,5 der er det. Nu skal de saves. Var der mål som en eller anden bukst? Var der mål igen? Nej! Hold din kæft! Nej, der var mål i morgen. Niklas, hold lige kameraet, jeg løber lige hen og henter mig. Der, du sætter Niklas til at filme. Ja. Nå ja, dreng, det er også fint at filme, ja. Hey, de sagde ikke, du ville løbe derhen. Godt lavet, Joat! Sindssygt, Joat! Joat, the man of the match. Jamen, du er alene, Kristoffer, i hele verden! Godt spillet, mand. Hvad laver Andy? Han er hurtig til at komme. Ved han går bare. Kommer næste gang. Kommer. Hvad er det, filmer du? Det er så grim. Åh. Jeg skal sgu lige tage screenshotet det der. Falske går ind på mig. Du har allerede en app. Ja, jeg skal have to. Sådan en tidslinje. Nå ja, og så også lige gøre det til A4 papir, og så lige sætte det op som plakat. Ja, ja. Altså plakat op på min færelse sådan noget. Kilo! Løgne er ved at være klar. Ekstra ølvogn, kom glad. Bliver en stor kamp. Klokken 4. 14. 14. 31'eren er ny! Så hvad er det nu? Ja tak. Hvem var det? Jeg kaldte det Mikkel Sonne Jens. Nej, han står, han er ved Fuad. Nej, jeg filmer ikke mere. Fuad, hvis du hører det her, det er ikke mig til at filme. Du er bare en bum, sagde du. Fuad, hvis du skal belønne en, så er det mig, fordi jeg filmer ikke kampen. Med sodavand. Tre sodavand. Ej, jeg drikker ikke sodavand. Fed ko. Niklas, du er bare en fed ko. Jeg blev virkelig skiftet.
følg Niklas Vass på Facebook og Instagram. Følg mig på Instagram, for at jeg ved godt, du hører det her. Bare følg mig. Jeg prøver at ramme lige 25.000. Nå, ja. Jeg vil spille Beyoncé. Jeg kan høre, hvor gør det. Det er dig, det er kræftet det der. Jeg gider da ikke at sende nogle fake billeder ligesom dig. Jeg har ikke fake billeder. Nå ja, det Gucci er jo ægte. Jeg har ikke fake billeder. Fordi Gucci billeder er jo også ægte, ja. Ja, det er det så. Nå ja. 2700, du ved det ikke. Nå ja. 200. Ja, 200 kroner blev det mine. På den her fucking kontanthjælp side. Det er sjovt. Tag sammen. Du er bare en arbejde. Hvad er det så? Ja, kom herop. Nej, jeg filmede bare imens. Hvis det falder. Så falder det. Jeg så den vipper. Jeg vil lige være mere end bange sig. Ja. Lad være, jeg er så blevet bange. Og Sammy har også det, der ved jeg godt. Der er mange rigtigt. Hvad for noget, jeg wanna be ham, man? Sammy også, man fik det samme tid. Det der i Tag lige sammen. Halbo! Halbo! Silas, du er sekser! Silas og Silas! Vi ligger alene derinde nu! Sådan jer to! Bare kort til Asger! To! Hvor fuck er bolden hen? Hallo, ja, men jeg kan ikke stå her. Det er for så scary, det her. Alle der tribbing og så videre. Kom nu, Lukas!
I får den til at ryste, man. Gå lige væk derfra. Nick, film lige, please. Åh, ja. Jeg har fucking ondt i ryggen. Du har ikke filmet en skid. Jeg har filmet 25 minutter nu. Næsten 26. Bølle, bølle! Er du gerne løg? Bølle, bølle, Nikolaj! Asger er der!